Jeg synes hurtigt, man lærte hinanden at kende, og man blev hurtigt til det. Alle var ligesom det samme sted, og var også mere sådan klar på at være åben og møde nye mennesker. Jeg kommer ud fra en specialskole af, hvilket vil sige, at mit niveau heller ikke har været i top. Der, hvor jeg kan mærke, at jeg har udviklet mig, er det sociale, fordi jeg har været meget sådan nervøs dreng. Men alligevel så har jeg så formået at klare mig godt igennem 10. klasseåret og fået mig nogle nye venskaber. Og så kan jeg også mærke, at jeg udvikler mig fagligt virkelig meget i alle fag, og at der er bare sket noget på det her 10. klasseår. Jeg synes, den her 10. har været anderledes i forhold til folkeskole, fordi folk ved det lidt mere, føler jeg. Hvor folkeskole er bare noget, der lidt skal overstås. Og så også det sociale med, at man ligesom lærer nye mennesker at kende, og det tror jeg også er ret godt. Så at man ikke har de der roller i klasserne. Og vi gør også meget sammen sådan på tværs af årgangen, fordi at i det faglige, så laver vi meget ting på tværs. Jeg vil helt klart anbefale den her 10. klasse, fordi at, der bliver taget hånd om dig. At du lærer virkelig meget i undervisningen, og du bliver hele tiden mindet om, at du har en fremtid, du skal passe på, hvilket så har gjort, at jeg så har fået den selvtillid. Og nu vil jeg sige, at jeg føler mig i hvert fald klar til at tage videre på en videregående uddannelse. Ja, jeg vil helt klart anbefale den her 10., fordi at det faglige er rigtig godt, det sociale er også virkelig godt. Det er lidt efterskoleagtigt, bare hvor man ikke overnatter. Og så synes jeg også, at lærerne er virkelig engageret i det, de laver, som man føler ligesom, at de har lyst til at lære en, og at man føler sig set.